Og jeg kalder det overordnet mental klarhed, og det kan være meget rart, inden man skal arbejde med det her, egentlig at vide, hvad skal jeg faktisk bruge det selv? Altså, hvad skal vi? Hvorfor er det så vigtigt at have den her mentale klarhed? Jeg mener jo, det er altafgørende. Både for at præstere godt i sit arbejdsliv, men i det hele taget også for at præstere godt i livet, eller have det godt i livet og have en høj livskvalitet. Og en af tingene, det er, at det hjælper os med at træffe nogle værdifulde beslutninger, fordi med den der klarhed, så kan vi hele tiden gå ind og vurdere, hvad giver mest værdi her. Hvis vi ikke har klarheden med, så kommer vi nogle gange bare til at træffe nogle beslutninger, fordi det skal gå hurtigt. Især hvis man er den der kasse 1, og der skal bare køres nogle ting igennem. Og det er ikke altid det, der giver størst værdi. Men hvis man lige har evnen til at skabe ro og tænke klart og se klart, jamen, så kan man også gøre det, der er bedst i situationen. Så det er den ene ting, det giver os. Vi kan gøre det, der er vigtigst. Det hænger lidt sammen med den. Og så åbner vi også op for vores sanser. Jeg tror, vi snakker om lidt sidste gang, hvordan vi ligesom, man bliver født med alle sine sanser fuldt åbne i fuldt spil. Men ganske langsomt, som vi vokser op, og især som vi bliver voksne, så lukker vi ned for de der sanser. Vi glemmer simpelthen at bruge dem. Så det, man også bruger mindfulness til, som vi kommer tilbage til, det er faktisk at vække de her sanser igen. Så får man altså lige pludselig en helt anden oplevelse af livet ind. Og selvfølgelig så er det med til at skabe nærvær og hjælpe os med at blive nærværende, når vi er sammen med de forskellige relationer, vi indgår i. Det åbner op for vores intuition og kreativitet. Det vil sige, at vi får en langt større idérigdom. Det kommer også lige tilbage til, hvordan man kan bruge det. Og så skaber det grobund for den her autenticitet, som vi også snakkede om. At jo større indre klarhed vi har, jamen jo nemmere kan vi også udad til give udtryk for, hvem vi i virkeligheden er. Og hele tiden agere i harmoni med det, som er inde i os. Hvis vi ikke har den der indre klarhed, så kan det være rigtig svært også at signalere den udad til. Og så sikrer det os mod, at fortiden den farver fremtiden. Albert Einstein har engang sagt det her med, at et problem kan ikke løses med den tænkning, der har skabt det. Og det er faktisk det der med, det handler om, det der med, at fortiden farver fremtiden. At hver gang vi skal løse et problem, så har vi tendens til faktisk at løse det på baggrund af det, som vi har, som vi ved fra fortiden. Så nogle gange er der tendens til, at i stedet for at kigge på den virkelighed, der er, så kigger vi måske på den virkelighed, der var, og bruger en løsningsmodel fra tidligere. Og vi tænker på samme måde. Men som det står der, den der tænkning har været med til at skabe problemet, så det er ikke altid den tænkemåde, der skal være med til os at løse problemet.